Og det her, der er det der, hvad hedder det, Muscovado sukker. Muscovado sukker? Ja, Muscovado. Ej, det er lækkert sådan noget. Ja. Den kommer ind. Det er den store sukkerpose, må man sige. Ja, ja. 50 kilo. Ja. Så har vi en julebryg klar til at brygge i den uge her. Så. Okay, og hvad det er? Det er de forskellige malttyper. Det er malt simpelthen? Ja, så det er blevet valset. Det vil sige, at det malt, du så i hedhed, det blev knust lidt. Ja. Hvorfor det sukker ud af den også. Okay. Så det er en belgisk malt, ser det ud som? Ja, det er sådan en almindelig pelsemalt. Men der er altså en blanding af det hele opskriften her, så det er flere forskellige malt, der er blandet sammen her. Ja. Det skulle være vores julebryg. Så er julen sikkert? Ja. Ja. Spændende. Jo, det er altså. Hvad med de store tanker, der står på gulvet der? Hvad er det her nogen? Ja, der kan jeg lige forklare, hvad det er. Det her det er noget, vi kalder vores kogekar. Ja. Og det der koger vi simpelthen med det her varmelinje, hvor det er varme vand op og okay. til manten, ikke? Nå. Ja, så kommer manten ind, og når vi har varmt lap i den, som regel 65,5 grader i en times tid, så bliver den siet fra her, så bliver den pumpet herfra ind til den her kar, hvor den har en sil i bunden. Ja. En sil i bunden. Og så der blev den cirkuleret lidt kort tid. Ja. Og så blev den pumpet fra den her kar og i kogekar igen. Ja. Øllen malt i, så malt blev tilbage i den her kar. Ja. Og så har vi øllet derovre, så den skulle op på koge, så vi kan få humler i. Ja. For der er forskellige tidspunkter og forskellige humler, det skal ind. Og så andre ingredienser, sukker, candice, koriander og hvad det nu er, man kan finde på at give sin øl, ikke? Jo. Og så efter en time, så skal den, i mellemtid så har jeg tømt den her for alt andet. Og så efter en time, så skal den pumpes fra den kar igen herover. Ja. Og det skal også cirkuleres lidt, for det hjælper til at opklare øllen, også for at det bliver mere klar. Ja. Og så bliver den pumpet fra den her, når jeg har gjort den vej, over til den der igen. Igen? Ja, for at den skal hvile i 3 kvarter. Ja. For at bundfælde en masse, der vi vil have i øl. Ja. Så kan jeg gøre den vejen, så den er færdig i den omgang. Og så efter den er hvilet, så skal den gennem en varmeveksler. Ja. Og den køler øllen ned. Vi kører koldvand gennem. Og så øllet, det kører også igennem til gærtanken. Okay. Og så der køler vi som regel ned til omkring 22 grader. Okay, så det kører så den pumpet fra den kar over til gærtanken. Gennem køl? Ja, så kølet ned samtidig, ja. Det er smart. Ja. Og så kommer, når man får over en 50 liter, så kommer gær i. Ja. Når den er pumpet fuldstændig, det hele er over i gærtanken, så lukker så den skal bare passe sig selv. Så står den og bobler? Ja, ligesom den her gør. Ja, en lille, ja. Hvad, altså, det er selve øllen, man ser der, eller hvad er det? Eller det er vand, der... Ja, der er altså gæringsproces, og den danner CO2. Ja. Og den er i gang med at omdanne sukker til alkohol. Ja. Og så der er sådan en gæringsproces, og så der det bliver en tryk ind i gærtanken.
Jamen, jeg kan huske en gang, da jeg tror, jeg gik i første klasse, så havde vi noget om vikingerne, så skulle vi prøve at brygge hvidtøl. Så stod det sådan en ting på gulvet, og så lige så flød det bare over. Ja, det kan man også finde på, ja. Jeg får den gav over. Ja. Den skulle stå og sige kluk og et eller andet, og så klukkede den lidt for meget. Ja, for det er alle de der bakterier, det arbejder for at spise alt sukker, og så der blev dannet alkohol. Ja. Hvordan styrer man alkoholprocenten så? Det gør man med sukker og med det malt. Okay. Så ved man simpelthen, hvor meget man putter i, hvor stærkt den bliver. Og så kan vi tage en måling, inden den kommer op i gærtanken, så kan vi tage en måling af det der øl, det her i karm. Ja. Til det, hvad de kalder OG, og det er oprindeligt vægtfyldt. Ja. Og så når den er færdig gært, så kan du tage målen igen, og så lige trække den fra hinanden, og så gange den med nogle andre til. Og så har man og så finder man sådan alkoholprocent. Ja. Det kan godt være sådan lidt kompliceret formler, hvis man... Ja. Men når man har gjort det et par gange, så ser det håber vi i hvert fald. Ja. Så det her, er det øl, som man vil kalde filtreret øl? Ja, det filtrerer vi ikke. Nej. Det er en naturprodukt. Naturprodukt, ja. Så det er derfor, at nogen er specielt øl. Der er nogle af vores lysøl, og det er sådan lidt ølklar. Ja. Det er fordi, det er ikke blevet filtreret, ligesom Carlsberg i. Det er sådan klar øl, og så det er filtreret. Og så mange af det står og brygger i filtreret, altså almindelig øl. Men normalt specielt øl, det er ikke filtreret. Men det er altid lidt bundfald i bunden af flasker også. Ja. Hvordan er du kommet i gang med at lave øl? Det var samtidig altid været sådan en interesse. Også i min unge dag, når min far han lavede øl. Og han lavede også øl? Ja. Men det var først, da jeg kom for 3 år siden, jeg startede selv, så begyndte at brygge. Og det synes jeg var meget interessant. Så står der så de her forskellige ingredienser, så prøver vi lidt af den, og prøver lidt af den. Ja, det er ikke nogen, 7. i 13, så er det ikke nogen, der er mislykket for mig nu. Alle dem, der jeg har lavet, de kan godt drikkes. Hvordan? Ja, det skal man jo også kunne lide, ikke? Jo. Hvordan startede du? Startede du med sådan en lille fustage, eller hvad? Ja, jeg startede med sådan en grød, og så en grød, og så en gasblus. Okay. Sådan der. Og så nogle idéer fra hvad jeg har selv fundet ud af, og så læst nogle bøger om der. Ja. Og så, den derfra. Det var hjemme i køkkenet? Ja. Det er jo noget lidt andet nu, hva'? Ja, det må jeg sige. Lidt større. Ja, men sådan kom jeg i gang. Ja. Og så selvfølgelig så har jeg været på rundtur med en brygmester, og så har jeg lært en del der også. Og jeg har snakket med mange af der har noget med bryggeri at gøre, og så hjemmebrygger, mest hjemmebrygger, ikke? Ja. Så får masser af viden. Wow. Ja. Og så læs om det. Læs. Ja. Og prøv. Ja, nemlig. Der skal man prøve sig frem. Ja. Det er sådan det. Men selvfølgelig der er nogle kurser og så videre. Men der var sådan en... jeg har ikke været på sådan en decideret kursus. Nej. Men det kan man da godt komme på, hvis man vil der. Ja. Men det har jeg ikke, og jeg har lært selv samtidig, og så jeg har også lært af andre. Som mesterlærer? Ja, der har jeg samtidig, ja. Det lyder også, jeg synes, for mig lyder det som den rigtige vej, man prøver sig frem. Ja, det skal jeg. Så får man mere forståelse for det, ikke, end hvis man bare har læst kun at... Ja, for man kan læse meget, men om man har forstået, hvad man læser, det er sådan noget helt andet. Ja. For der er nogle ting, der kan godt være sådan lidt besværligt til at blive fortolket også, men
Men der findes nogle gode bøger, man kan læse, men det bedste er så selv at finde ud af at finde frem til det resultat, som man kan have. Jo. Ja. Har du sådan nogle, altså har du sådan en favoritøl selv? Eller sådan typer? Jeg kan godt lide en øl, lidt bitterøl, ligesom English bitter. Det kan jeg godt lide. Ja. Og så kan jeg godt lide ale, som sådan ligesom en dark ale eller en stout. Det kan jeg godt lide. Ja. Sådan mørk øl. Ja. Løsøl, det er okay, men det har man smagt før, ikke? Jo. Nej, det er der rimelig meget af, ikke? Ja. Jeg kan godt lide, at når det er lidt sprødet, og det har lidt andet. Ja, lidt karakter. Ja, lige præcis. Ja. Og så kan jeg godt lide, når det er lidt stout, jeg kan godt lide den cremet, og så meget fyldig. Ja. Jamen det er jo også... Men det skal ikke være for bitter igen med en stout. Den skal heller ikke være sød. Nej. Men det skal være mellemting. Ligesom også Jubi Stout, den er rigtig god. Ja. Det synes jeg, den... Jamen det har jeg læst om, at der er nogen, der siger, at det er den bedste stout, de har fået. Ja, det er den nok. Yes. Den er godt ramt. Ja, der skal vi sige tak til vores gamle brygmester, Martin Skov. Det var ham, der lavede opskrift til. Det er ham, der lavede det? Ja. Det er også Martin, jeg har lært en del af også. Ja. For jeg har turet lidt rundt med ham også. Han er en diplom brygmester. Ja. Så han ved lidt mere om det, end jeg gør, men han er god nok at give fra sig, så det er fint. Det er dejligt. Ja, så har jeg lært en del, så det er fint. Ja. Jeg ved ikke, om du vil sige vores... vi har aftapning her også. Ja. Vi har nogle frivillige, der kommer ind og så aftappe. Det gør de i morgen. Og det er vores aftapningsmaskine. Det tager 2 flasker ad gang, men det går meget hurtigt. Nå, det er sådan flasker der? Ja, det er 2 flasker. Ja. Ah. Og nu kan jeg ikke så meget til den her maskine, men... 2 flasker ad gangen? Ja, og den skal jeg ikke have. Men det er 2 flasker ad gang, det her herinde. Og nu har jeg ikke prøvet den her maskine, så det er lidt de andre, der må lege med den. Ja. Men hvad... Altså, det skal være... Altså, nu spørger jeg dumt. Ja, det er aldrig et dumt spørgsmål, det er kun et dumt svar. Jeg tænker, altså, er der ikke meget brus i, når man tapper dem af? Altså... Du tænker på, om det er brus over? Ja, det tænker vi. Altså, det kan jo ikke være... Nej, det styrer det. Det styrer det? Ja, det kan det godt styre. Det kan det justere, så det ikke er brus over. Det er fint. Så der skal tappes... Det må tage sin tid med sådan 500 tanker? Jamen, det er faktisk... Jeg kan ikke huske mig, at de tapper noget i det, men det går rimelig hurtigt. Ja? Ja. Det er aftapning for. Jeg har ikke haft så meget med aftapning at gøre her, men det kommer jeg til i morgen. Ja. Det er sådan næste del af min projekt. Ja, og følge det også. Ja, nemlig. Så det bliver bare nok at lige få noget at vide om det også. Men det er dejligt, altså, at man kan følge hele processen i et rum. Jo, det er nemlig. Altså, det synes jeg er charmerende. Så det er her, vi til maskinen til at rense vores fastage. Nå, altså dem derovre? Det er fastage der, dem vi har fadet i. Nå, okay. Så bliver de renset? Ja, det gør det mange dage. Og så fyldt på? Ja, nemlig. Altså, det er ret avanceret, synes jeg. Ja, men den fungerer fint. Ja? Ja, den har jeg set. Den har du set? Ja, den har jeg fået, men ikke den der, den har jeg ikke fået. Det har jeg til gode nu. Ja? I morgen? Så kommer der noget ud. Jeg skal lige vise dig lidt.